Pau har egentlig drillet mig længe med, at jeg simpelthen ikke havde et mellemformat kamera. Og i et langt stykke tid, der havde jeg tænkt, at det behøver jeg ikke. Af den årsag, at jeg var først lige begyndt at skyde film, så jeg tænkte 35 mm var rigeligt. Den anden del var, at jeg gad ikke rende rundt med sådan en kæmpe stor klods af et kamera, fordi jeg blandt andet også skulle filme vores afsnit af Noisefilm. Men så sker der jo det i den her verden, at man går hen og forelsker sig i et eller andet kamera, som man så bare må have. Og for mig blev det Pentax 645N. I et godt stykke tid har jeg ledt efter et mellemformat kamera, der passede til mine behov, og jeg tror i hvert fald, jeg har fundet det rigtige for nu. Velkommen til Noisefilm. Ja, jeg løbet tør for øl, så jeg drikker whisky i dag. Pentax 645N. Som det fremgår af navnet, så skyder det 645 og ikke 6.7, som de fleste synes er attraktivt. Men jeg havde brug for et kamera, der lige kunne skyde et par flere frames på en rulle, og for mig blev det så Pentaxen. Jeg var inde og kigge på Contax 645, men den slags penge har jeg slet ikke. Som i overhovedet ikke. Det er mit helt nye legetøj, og jeg tænker, at jeg vil give et lille overview af sådan mine første tanker om kameraet. Jeg har kun haft 2 ruller igennem indtil videre, men jeg har selvfølgelig læst en masse om kameraet, og mens det er frisk i min hukommelse, så tænker jeg, at jeg vil rende nogle af de features over, som det her kamera har. Først og fremmest, objektiverne du kan få til den her er mega skarpe, og det er alle der skyder Pentax, de ved udmærket godt, at Pentax er kendt for at lave gode objektiver til deres kameraer. Det objektiv jeg valgte at gå med er et 75 mm 2.8, og jeg har valgt at gå med den version, som er en manuel fokus, for det her kamera har faktisk mulighed for at få autofokus objektiver til. Jeg valgte at gå for 75 mm i manuel fokus, 1 fordi den er billigere, og 2 fordi det er omkring den fokuslængde, som jeg kan lide at skyde med, nemlig de der 45-50 stykker. Der findes en 45 mm til det her kamera, også en 2.8, som folk også er rimelig oppe at køre over. Så findes der en 45-80 mm 4,5 zoomobjektiv, og de fås alle sammen som autofokusobjektiver, men er væsentligt billigere som manuel fokusobjektiver. Der er også mulighed for at adapte objektiver til den her, og en af de mest populære objektiver at fyre på den her, som ikke er skabt til selve kameraet, det er også Pentax eget 105 2.4 objektiv, den der oftest kommer sammen med et Pentax 6.7 kamera. Og jeg tænker, at det kunne være meget sjovt at prøve at få den på en gang, lige låne pause, hvis jeg kan finde den rigtige adapter til. Hvis vi skal lave en hurtig rundown af knapperne på det her kamera, så har du over på min venstre side her Exposure Compensation Dial, som går fra -3 til +3. Nedenunder den, der har vi en lille bracketing, hvad kalder man sådan en knap, man kører til siden, hvor du kan bracket dine shots, eller dine skud, med en tredjedel stop, 2/3 stop og så et fuldt stop. Den måde man sætter sin ISO på det her kamera, der skal man lige køre sådan en lille knap herover til siden, og så indstiller man det med de her 2 pile op og ned. Så vælger du simpelthen, hvad for en ISO film du putter i. Nedenunder, der er en autofokus knap, som jeg ikke skal bruge, fordi jeg har manuel fokus objektiver på det her kamera. Men der er mulighed for at have sin autofokus på servo og på single. Og jeg ved godt, jeg kan ikke lige se det for min iCop her, men den sidder heromme på bagsiden, så man kan slå til siden. Over på den anden side, der har vi vores shutter speeds, som går fra bulb, og så har den også en knap med 4 sekunder, 2 sekunder, og helt op til en shutter speed af en tusindedel af et sekund.
Udover det, så er der mulighed for at sætte den på auto, og på objektivet der er også mulighed for at slå det over på auto, så du har faktisk potentielt set et fuldautomatisk kamera. Slår man den ene auto fra for eksempel objektivet, så kører du aperture priority, og slår du objektivet over på auto og sætter til gengæld shutter speeden, som du har lyst til helt manuelt, så kører du shutter priority. Nedenunder shutter-knappen her, der har vi mulighed for at bede kameraet om at læse lys lidt forskelligt. Der er spot metering, som vi nok alle sammen kender. Så har vi center weighted metering, og det betyder, at den meter lyset inden for en rubrik inde i selve søgeren, og ikke bare på et enkelt punkt. Helt over til højre her, der har vi mulighed for, at den tager et average af lyset i hele scenen. Og det er de 3 forskellige muligheder, man har for at måle lys igennem kameraet. Nedenunder her, der har vi nogle autofokus indstillinger igen, som jeg ikke skal bruge til en døjt, fordi jeg har valgt at køre med den billige manual, som jeg har sagt. Her har vi mulighed for at bede kameraet om at fokusere auto på et spot, eller ved at have igen et område af midten, som den vil forsøge at finde fokus i. Ved siden af knapperne her er der on and off. Helt over til højre med knappen, så er den på on. Helt over til venstre, så er den off. Og i midten her, hvis man kører den ind i midten, så er den egentlig også på on. Men så giver den en lyd, når du er i fokus, som lyder sådan cirka sådan her. Det er sådan, den lyder. Det er bare en ekstra lille feature til at vide, hvornår du er i fokus. På den lille LCD-skærm her, den tænder jo selvfølgelig, når du tænder kameraet. Men du har den ISO, du har sat kameraet til at læse. Og ved siden af er der et lille D. Og det lille D, det har jeg ikke fundet ud af, hvordan man får væk, men jeg ved, hvad det betyder. Det betyder, at den printer indstillingerne for kameraet på filmnegativet. Altså ude i siden. Men det kan jeg ikke lige finde ud af at fjerne. Der er en eller anden hemmelig måde at gøre det på. Lige omkring, hvor man vil have sin tommeltot på kameraet, der er der en knap, der hedder ML, som jeg var 100% sikker på var noget Mirror Lock Up. Men efter jeg var inde og læse lidt, så står det for Memory Lock og betyder egentlig Exposure Lock. Så der har man mulighed for ligesom at låse sin exposure og genkomposere sit billede. Helt oppe på toppen her, hvor shutter-knappen er, der er mulighed for at skyde et enkelt billede. Der er også mulighed for at gå over i Continuous, som ikke er en feature, jeg kommer til at bruge, men det er meget sjovt. Og så har vi selvfølgelig en timer på, som er sat til standard at være på 12 sekunder. Og så vidt jeg forstod, så kan man ikke ændre på den. Helt ude på siden af kameraet her, der har vi mulighed for at lave multi-exposures. Heller ikke en feature, jeg bruger særlig meget. Men lige da jeg fik kameraet, så troede jeg ikke, den ville tage imod film. Den ville i hvert fald ikke loade filmen ordentligt, da jeg satte den i på første gang. Og det var så åbenbart fordi, at den her lille knap her ikke må stå på multi-exposure, fordi så ville den ikke tage imod film. Så jeg var sikker på, at jeg havde købt noget lort, der var gået i stykker. Men efter lidt research på nettet, fandt jeg ud af, at det simpelthen er derfor, den ikke ville. Så nu står den bare, hvor den skal være, og så rører jeg nok ikke lige den igen. Kameraet her tager 6 AA batterier i sådan en lille pakke her, og jeg har ikke fået investeret i nogle genopladelige nogen endnu, men det er helt sikkert planen i nærmere fremtid, at jeg skal have gjort det. På bagsiden af kameraet her, der har vi vores filmspole, og umiddelbart skulle man tro, at der er mulighed for at skifte film midt i en rulle her, men når den her den er sat i, så er der no turning back. Du kan ikke hive den ud, fordi filmen er simpelthen eksponeret. Den er ikke lukket inde i en kasse her. Så den en rulle i, skyd den færdig, og så kan man tage den ud. Der findes 2 forskellige slags filmbags til det her kamera, og den ene er 120, og den anden er 220, og siden man ikke rigtig kan få fat i 220 film mere, så er jeg selvfølgelig valgt at gå med 120.
virkelig nemt at sætte film i. Jeg har jo ikke rigtig skudt med 120 før andet, end hvis jeg for sjov har lånt pause lidt og leget med. Men det her, det er i hvert fald et nemt bagstykke at spole sin film på. På forsiden af kameraet er der mulighed for at tage sit objektiv af, selvfølgelig. Men her indeni sidder der et focus screen, og kameraet her er lidt funky og manøvrerer, når man prøver at køre manuel fokus på det her kamera. Så på et tidspunkt skal jeg have investeret i et nyt focus screen, som laver noget split image eller noget i den dur. Fordi den måde man fokuserer med det her kamera, når man ikke har autofokus objektiver, det er ved at kigge igennem søgeren, og så er der sådan et lille LED, lille lys, der blinker, når man er i fokus. Og ja, det synes jeg måske ikke er den fedeste feature. Men man kan heldigvis købe sig et split image focus screen til at proppe ind i. Men som sagt har jeg kun haft 2 ruller film igennem den her indtil videre. Og jeg må bare sige, jeg nyder virkelig at bruge det. Det er nemt at holde ved. Jeg har et rimelig solidt greb her. Jeg har rendt rundt hele dagen i dag med det her kamera i hånden. Og det blev lidt tungt for håndledet til sidst, men ellers så er det faktisk skide godt. Kameraet i sig selv med objektiv, med bagstykke, film og batterier i vejer 1,7 kilo. Så det er ikke den letteste af de letteste, men stadigvæk lettere end et Pentax 6.7 for eksempel, eller Mamiya RZ6.7. Så mere kompakt. En af de features, jeg virkelig skulle bruge, hvis jeg skulle have et mellemformat kamera, jamen det var at kunne skyde 16 skud frem for 10. Jeg synes, det er meget dyrt kun at skulle skyde 10 skud. Så vil jeg bare have muligheden for at lege lidt mere med mine motiver på mellemformat, og ikke skulle være så dødsikker på, at hvert skud det var det bedste, jeg havde lavet nogensinde. Så jeg valgte at gå ind med 16, så der var mulighed for at bracket nogle skud, og der var mulighed for at lave en fejl, og ja, mulighed for at lege lidt mere med kameraet. Med import og så videre blev det omkring 4.000 med 120 bagstykke og 75 mm manuel fokus objektivet til. Der er en lillebror til den her. Der er 645 modellen, Pentax 645, som i sig selv ikke var særlig attraktiv for mig. En ting var, at grebet her, det var et tilkøb, det er noget man selv skal montere til, som jeg havde læst, kunne godt sidde lidt løs, selvom man havde spændt den godt fast og så videre, så kunne den løsne sig i løbet af sådan en skydning. Den anden ting var, at den er kun til manuel fokus, og jeg synes, det var meget sjovt, at der var mulighed for at få noget autofokus på sådan et her, fordi det potentielt set kunne gå hen og blive et mellemformat point and shoot på et tidspunkt, når jeg har opgraderet til noget endnu vildere. Det her, det ser lidt nyere ud. Jeg er helt sikker på, at det også er mere holdbart og har nogle flere år i sig end Pentax 645. Til gengæld har den her også en storebror, som jeg valgte at skrotte til fordel for den her. Den kostede det ekstra, som jeg ikke synes, jeg vil give. Og som sagt, kun 2 ruller igennem. Jeg har ikke forfærdelig mange skud at vise jer, men der er lige et par stykker, som jeg er blevet glad for, og så en masse, som jeg ikke synes fungerede helt vildt godt, men I får dem i hvert fald lige her. Ellers alternativt vil jeg anbefale, at man lige hopper ind på Kyle McDougal, et eller andet. Ja, det kommer her et eller andet sted. På hans Instagram, fordi han har lagt en del billeder op med det samme kamera, og nogle af de videoer, det var blandt andet dem, der fik mig til at vælge, at det skulle være det her kamera, jeg skulle have. Så ham kan I lige hoppe ind og tjekke, hvis I vil se nogle flere samlede billeder, der også formentlig er lidt bedre end dem, jeg har taget allerede, fordi jeg er stadigvæk ved at lære det her, og han har helt styr på det, han laver i hvert fald. Men jeg er rimelig sikker på, at det var det omkring det her kamera. Ellers så skriv nedenunder. Jeg svarer på spørgsmål, hvis der er nogen, der har noget på det her kamera, som ikke er så udbredt i Danmark. Så Noise Film. Jeg er ude herfra. Coronavirus. Jeg er ikke ude herfra. Jeg bliver herinde. Jeg bliver herinde. Ja. Ses næste gang.